Der er en krise i Rusland lige nu, og dette er ikke et mindre problem. Krisen har opslugt hele landet og spreder sig fra Moskva til Sibirien, da Putins krig ikke kun er kommet hjem, men også begynder at skade de mennesker, som Ruslands påståede stærke leder hævder, at han kan beskytte. Ukraine får Putin til at betale for alt, hvad han har gjort. Hvordan? Ukraine har lige fundet Ruslands slukknap og trykket på den. Mens vi taler, er Rusland ramt af en af de værste brændstofkriser, landet har oplevet, siden Putin greb det med sin jernnæve og nægtede at give slip. En ødelæggende ukrainsk kampagne mod russisk olie lammer hele landet, da manglen breder sig i regioner, som Putin aldrig troede kunne blive ramt af Ukraines indsats. Det hele startede med Krim. I maj begyndte Ukraine en målrettet kampagne for at ødelægge russisk logistik, der betjener Krimhalvøen. Kampagnen, kaldet Logistics Lockdown, betyder, at Ukraine angriber forsynings- og brændstoflastbiler langs de logistiske hovedårer, der holder Ruslands besættelse af Krim i live. Og det har haft en tydelig effekt. Den 4. juni var der rapporter om brændstofmangel på Krim, hvilket fik tankstationer til at indføre begrænsninger for kunderne. De fleste fik at vide, at de kun kunne købe 20 liter brændstof per køretøj, hvilket skaber store problemer for alle, der er afhængige af at køre i forbindelse med arbejde. Billeder begyndte at cirkulere af enorme køer uden for tankstationerne, mens folk på Krim desperat forsøgte at få fat i de sidste dråber benzin, der var tilgængelige på halvøen. Spol frem til den 21. juni, og restriktionerne var blevet til en fuldstændig stop i brændstofsalget til alle, undtagen statslige myndigheder, efterhånden som Ukraines bombardementer af Krims logistik blev intensiveret. I starten så det ud til, at den russiske brændstofkrise kun ville ramme én region, men situationen er blevet meget, meget værre for Rusland. Putins store problem er, at kampagnen for at isolere Krim er blevet gennemført samtidig med en langt bredere indsats for at lamme russiske olieraffinaderier og transportknudepunkter. Og den kampagne, lad os bare sige, at den skaber nogle enorme problemer i Rusland lige nu. Den 22. juni rapporterede United 24 Media, at 6 russiske regioner har været tvunget til at indføre den samme form for nødbrændstofrationering, som vi så på Krim tidligere i juni. Disse restriktioner varierer fra region til region, og de 6 er Omsk, Saratov, Amur, Tambov, Irkutsk og Voronezh. Restriktionerne i disse regioner er ikke helt så slemme, som vi har set på Krim, i hvert fald ikke endnu. For eksempel har myndighederne i Omsk sat en grænse for benzinindkøb på 40 liter per bil, mens diesel er begrænset til 80 liter i byerne og 200 liter på motorvejene. I Saratov er der en benzingrænse på 30 liter, som i hvert fald gælder frem til den 30. juni. Og i Voronezh kan borgere, der køber på Lukoil-stationer, kun få 30 liter benzin og 60 liter diesel per bil. Irkutsk ser ud til at have det værst. Nogle tankstationer har helt indstillet den normale drift og leverer kun brændstof til beredskabstjenester og andre offentlige forsyningstjenester. Alligevel er det tydeligt, at vi ser en brændstofkrise udvikle sig her. Men hvad er egentlig problemet, kunne man spørge? Så 6 russiske regioner, eller 7 inklusiv Krim, begrænser brændstofsalget. Er det virkelig en krise? Det er gode spørgsmål, og vi kan give dig et svar, hvis vi ser lidt nærmere på Ruslands brændstofsituation lige nu. Mens disse 6 eller 7 regioner skaber overskrifter på grund af deres restriktioner, er virkeligheden, som Rusland forsøger at skjule, at der er dusinvis af regioner, der alle kæmper med lignende brændstofrelaterede problemer. I en artikel fra Wall Street Journal den 20. juni blev det afsløret, at restriktioner på brændstofkøb faktisk har spredt sig til 53 regioner i Rusland og det besatte Ukraine, hvor de fjerneste tilfælde findes i de afsidesliggende områder af Sibirien og Ruslands arktiske territorium. Dem vi allerede har nævnt er blot de regioner, hvor lokale guvernører offentliggør manglerne godt nok til, at medierne opfanger dem. Men ifølge avisen nåede det russiske medie The Bell frem til, at i alt 53 regioner var berørt, efter omhyggeligt at have samlet offentlige meddelelser, som ikke nødvendigvis bliver set af vestlige medier. Det er enormt. Det, der først lignede et regionalt brændstofproblem, har allerede udviklet sig til en krise, der omfatter næsten hele Rusland. Selvfølgelig gør Rusland sit bedste for at undgå at offentliggøre noget af dette. Udover de få meddelelser, der er blevet meldt tydeligt nok ud til, at folk uden for Rusland kan høre dem, kommer der ikke meget ud fra den russiske føderation. Putin har bestemt ikke sagt noget om krisen, og det er ikke overraskende. At indrømme, at der er brændstofmangel overalt i Rusland, vil svare til, at Putin endelig indrømmer, at Ukraine måske faktisk gør alvorlig skade på Rusland med sine angreb. The Wall Street Journal siger, at Putins kabinet skal holde møde den 26. juni for at diskutere problemet. Men det er svært at se, hvilke løsninger de kan finde på.
Det er jo ikke sådan, at Kreml bare kan få brændstof til at opstå ud af den blå luft, og det er svært at beordre raffinaderierne til at øge produktionen, når de samme raffinaderier gang på gang bliver besøgt af ukrainske droner. Mere om det om et øjeblik. Selvom Kreml måske holder munden stramt lukket, begynder det russiske folk at give lyd fra sig om de problemer, de står overfor. Avisen rapporterer om en kvinde, der skrev på Telegram for at klage over, at hun blev tvunget til at vente i over 2 timer på at få fyldt sin tank under en tur mellem Moskva og Sankt Petersborg. Det faktum, at vi overhovedet nævner disse regioner, viser, hvor langt denne krise har spredt sig. Dette er de 2 juveler i den russiske krone for Putin. Hvis de bliver ramt af brændstofmangel, vil de andre langt mindre vigtige regioner i Rusland stå over for alvorlige problemer. Radio Free Europe, Radio Liberty har flere oplysninger. Vi kan ikke tanke op. Der er ingen benzin i Krasnodar, siger en chauffør ifølge mediet. Over 1000 km væk i Tatarstan, siger en anden. Som altid er nålen står på tom, og jeg er bare i panik. Ingen af disse er blandt de 7 regioner, vi allerede har nævnt ved navn, og det er bevis på, at denne brændstofkrise har spredt sig over hele Rusland. Det, som Putin nu står med, uanset om han vil indrømme det eller ej, er den værste brændstofkrise, Rusland har været nødt til at håndtere, siden Ukrainekrigen begyndte. Og det kan meget vel være den værste sådan en krise, som Rusland har stået overfor, siden Putin kom til magten. Det kan måske lyde som en mærkelig ting at sige. For det var omkring dette tidspunkt i 2025, at der blev skrevet rapporter om en lignende krise i Rusland. Da Ukraine begyndte at bombe Ruslands raffinaderier i anden halvdel af 2025, begyndte der at danne sig køer, og restriktioner blev indført. Ukraine havde ifølge The Guardian ødelagt mindst 17% af Ruslands raffinaderikapacitet i august. Og det så ud til, at Rusland var midt i en brændstofkrise, der var lige så stor som den, vi ser nu. Men sådan ser det ikke længere ud til at være. I en rapport fra december 2025 rapporterede Moscow Times om en undersøgelse blandt 1.600 personer, som viste, at lidt under en fjerdedel havde oplevet nogen form for mangel, og kun 6% sagde, at de havde oplevet problemet mere end 5 gange. Af alle dem, der havde oplevet problemer med mangel i 2025, sagde kun 10%, at de ikke kunne finde en alternativ tankstation. Så der var mange problemer i 2025, men der var måske ikke en krise. 2026 er meget anderledes. Med over 50 russiske regioner, der melder restriktioner ud, er det tydeligt, at det vi ser nu er større end noget, vi har set i Rusland, siden Putin indledte sin krig. Men hvis det tal alene ikke er nok til at overbevise dig, er der mere. Desperationen er allerede begyndt at tage fat i Rusland, da der nu kommer rapporter om de problemer, som landets massive brændstofmangel forårsager. Dette beviser, at det vi ser er en reel brændstofkrise. Men før vi dykker dybere ned, er dette en hurtig påmindelse om, at du ser The Military Show. Vi går bag overskrifterne for at afdække hele historien i alle vores videoer, så sørg for at abonnere, så du fortsat får videoer fra vores kanal i dit feed. Lige nu i Rusland ser vi det sikre tegn på, at der er begyndt at opstå mange, nemlig videresælgere. Folk, der vil udnytte de grundlæggende økonomiske principper om udbud og efterspørgsel, forsøger at opkøbe så meget af det brændstof, der er tilgængeligt i Rusland som muligt, så de kan sælge det videre med stor fortjeneste. Hvis du husker i starten af covid-19-pandemien, kan du måske huske det absurde hamstring af toiletpapir og håndsprit fra folk, der forsøgte at tjene hurtige penge. Det her er det samme, bare med brændstof. Rusland forsøger allerede at slå ned på dette voksende videresalgsmarked, mens de prøver at skjule, hvor udbredt deres brændstofkrise i virkeligheden er. I en rapport fra 22. juni afslørede United24 Media, at digitale platforme over hele Rusland, herunder Wildberries og Avito, er begyndt at forbyde annoncer fra videresælgere, der forsøger at tjene hurtige penge ved at sælge benzin til desperate mennesker. Disse platforme gør det ikke af egen fri vilje. De arbejder sammen med Ruslands føderale antimonopolmyndighed for at forhindre stigningen i videresalg af benzin og diesel, som er begyndt siden brændstofkrisen begyndte at sprede sig over hele Rusland. Mange forsøgte lykken med denne pengefidus. Ugen før rapporten resulterede en søgning efter benzin på Avito i 740 opslag, hvoraf 340 var oprettet af virksomheder. Lige nu tilføjer United24 Media, at 7.000 af Ruslands 29.000 tankstationer er ved at løbe tør for brændstof, efter at de største virksomheder på brændstofmarkedet begyndte at begrænse salg. Disse virksomheder hævder, at de forsøger at begrænse panikkøb, men måske sælger de mindre, fordi de har mindre. Desperationen spreder sig også til Ruslands luftfartssektor. Den 13. juni afslørede RBC Ukraine, at Rusland har indført restriktioner på optankning i flere kommercielle lufthavne, herunder nogle i Krasnodar, Makhachkala og Nizhny Novgorod. Engrospriserne på flybrændstof er også 52% højere i Rusland, end de var i begyndelsen af marts.
og det virker klart, at restriktionerne indføres for at sikre dette. En svindende forsyning af flybrændstof går først til militæret, og derefter til kommercielle flyselskaber som en stadig fjernere prioritet. Rusland har også forbudt eksport af flybrændstof indtil den 30. november i et forsøg på at styrke sin indlandske forsyning. Så det er ikke kun benzin, der er ved at slippe op. Flybrændstof forsvinder også hurtigt i Rusland. Især Ruslands småflysektor begynder at gå i panik. Det fremgår af en rapport fra Kiev Post den 22. juni, som afslører, at det er blevet praktisk talt umuligt for piloter af små fly at finde flybrændstof til deres fly. Igen fremhæves begrænsede forsyninger kombineret med stigende priser som de skyldige. Og begge dele er et resultat af Ukraines kampagne mod den russiske oliesektor. Det samme medie tilføjer en ekstra oplysning om Ruslands problemer med jetbrændstof til kommercielle fly, i det de bemærker, at mindst 2 flyselskaber er holdt op med at give reservebrændstof til deres piloter. Så hvis dårligt vejr eller en uventet omdirigering opstår, har de piloter ikke ligefrem mange muligheder for at holde deres fly i luften. Hvis vi vender tilbage til de små fly, tilføjer United 24 Media, at nogle piloter tester benzin, der er lavet til biler i deres fly. Det er en dårlig idé. Der er en grund til, at du ikke engang ser propelfly rulle op til tankstationer. Bilbenzin er mindre stabil end flybenzin, som denne type fly egentlig skal bruge. Hver gang en pilot letter med brændstof, der ikke var beregnet til deres fly, løber de en ret eksplosiv risiko. Motorerne kan eksplodere, og det hele skyldes, at Rusland er ved at løbe tør for de specifikke typer brændstof, som disse piloter normalt vil bruge. Igen og igen ser vi beviser på den russiske brændstofkrise. Og selvom Moscow Times mener, at denne krise er nogenlunde håndterbar for Kreml, i hvert fald for nu, så er mulighederne ved at slippe op. Ukraine har ikke tænkt sig at stoppe sin kampagne. Tværtimod vil den kun blive intensiveret. At hæve brændstofpriserne kunne naturligt reducere efterspørgselen, selvom det også vil føre til vrede, og det løser ikke rigtig hele problemet med, at mange russere ikke kan køre. Mediet antyder også, at manglerne begynder at løse sig selv hen mod efteråret, selvom perioderne med mangel forårsaget af Ukraine bliver længere hvert år. Det betyder stadig grundlæggende, at Rusland ikke kan gøre meget andet end at håbe på, at Ukraines angreb aftager. Og det bringer os fint videre til, hvad der i første omgang har forårsaget den russiske brændstofkrise. Vi fortalte dig i begyndelsen af videoen, at Ukraine har fundet Ruslands slukknap, og at de har trykket på den. Hvad det betyder i praksis er, at Ukraine gentagne gange har bombarderet russiske olieraffinaderier i en kampagne, der for alvor begyndte i 2025 og kun er blevet intensiveret efterhånden, som vi er kommet længere ind i 2026. Wall Street Journal peger på et nyligt angreb mod Moskvas vigtigste olieraffinaderi, som leverer mere end en tredjedel af brændstoffet, der bruges i den russiske hovedstad og omegn, som bevis på, hvad Ukraine foretager sig. Den tilføjer, at Ukraine har gennemført over 24 af denne type angreb mod russiske raffinaderier siden marts, hvilket potentielt har sat omkring 20% af Ruslands raffinaderikapacitet ud af spil. Det vil være slemt nok, men der er andre tal, der viser det egentlige omfang af Ukraines kampagne. Radio Free Europe, Radio Liberty afslører, at Ukraine har gennemført mindst 40 angreb mod russiske oliefaciliteter, herunder raffinaderier, terminaler og lagre, mellem 1. maj og midten af juni. Det mest imponerende af disse angreb var, da Ukraine ramte mål mere end 1.500 km væk og sendte et klart signal til Putin om, at Ukraines droner kan ramme næsten et hvert vigtigt mål i Rusland. Euromaidan Press tager et bredere perspektiv og bemærker, at Ukraine har ramt 24 ud af de 33 største olieraffinaderier i Rusland siden 2022, hvor størstedelen af disse angreb er sket inden for de sidste 12 måneder. Og det er ikke kun antallet af raffinaderier, der bliver ramt, det er også gentagelsen. Den 22. maj tilføjede Kiev Independent, at Ukraine har ramt russiske olieraffinaderier i alt 158 gange, siden Putin indledte sin invasion. Et meget groft gennemsnit med dette tal og de 24 raffinaderier, der er blevet ramt, giver os næsten 6,6 angreb per raffinaderi, selvom tallene naturligvis varierer alt efter, hvor vigtig Ukraine anser et raffinaderi for at være. Og den 16. juni rapporterede Odessa Journal, at Ukraines angreb havde forstyrret over 30% af Ruslands raffinaderikapacitet, i stedet for de 20%, som Wall Street Journal påstår. Hvad alle disse tal fortæller os er, at Rusland ikke har et olieproblem, men et ukrainsk droneproblem. Ukraines kinetiske sanktioner er årsagen til brændstofmanglerne, der har spredt sig over hele Rusland. De er også grunden til, at Rusland har svært ved at sælge olie. Bloomberg Podcasts påpeger, at en OPEC-rapport fra 11. juni afslører, at den russiske råolieproduktion i maj var faldet 690.000 tønder om dagen under det krævede niveau ifølge aftalen med OPEC. Det er ikke en tilfældighed.
Ukraine får den olie til at brænde, hvilket betyder, at Rusland ikke kan sælge den, og det Rusland har, bliver kanaliseret ind på det hjemlige marked. The Moscow Times tilføjer, at Ruslands fald i maj markerer 6. måned i træk, hvor Rusland har oplevet et fald i olieproduktionen. Igen giver Ukraine skylden og dets flyvende sanktioner. De skaber kaos i Rusland lige nu. Ikke kun når det gælder indenlandske brændstofproblemer, som er slemme nok, men hver gang Ukraine sætter et olieanlæg ud af drift, uanset om det er et raffinaderi, et depot eller en terminal, så rammer det den russiske penge på. Efterhånden som olieindtægterne falder og skatteopkrævningen ikke indbringer så meget som forventet, vokser Ruslands budgetunderskud kun endnu mere. New Voice of Ukraine sagde den 17. juni, at de russiske indtægter nu er $28 milliarder under forventningerne, hvilket påvirker Putins krigsmaskine. Rusland bliver nødt til at fortsætte med at bruge penge for at holde krigen i gang, men nu begynder de at tabe mange penge, og det skyldes alt sammen Ukraine. Men her bliver et slemt problem endnu værre for Rusland. Det er ikke sådan, at Rusland hurtigt kan reparere de raffinaderier, som Ukraine bliver ved med at ramme. Vestlige sanktioner har gjort det sværere for Rusland at få fat i de komponenter, de har brug for til at reparere det maskineri, som Ukraines bruner har beskadiget. Det er ikke umuligt, men Rusland er nødt til at omgå sanktionerne ved at købe reservedele fra tredje lande, som selv skal vente på levering og uundgåeligt kræver høje pristillæg for at tage højde for risikoen ved at handle med Rusland. Nu tager reparationer, der tidligere kunne klares på dage, flere måneder på grund af den langsomme levering af reservedele. Og når et raffinaderi er op at køre igen, har Ukraine for vane at sende droner ind for at lukke det ned. Det begynder at føles som en endeløs cyklus for Rusland, og det vil gøre Ruslands befolkning urolige. Udover køerne ved tankstationerne og alle begrænsningerne, er der små tegn på den indvirkning, som Ruslands brændstofmangel har på befolkningen. I Krim bliver børnesommerlejre indstillet på grund af mangel på brændstof, rapporterer Reuters. Et lille problem måske, men det er et eksempel på, hvordan den krig Putin startede, nu vender tilbage og rammer hans eget folk. Langt mere smertefuldt er det, at renterne i Rusland sandsynligvis vil forblive høje på grund af de økonomiske problemer, som Ukraines kampagne forårsager. Ruslands centralbank sænkede den ledende rente fra 14,5% til 14,25% den 19. juni, hvilket umiddelbart lyder som gode nyheder. Men Euronews påpeger, at analytikere troede, at der ville komme en større nedsættelse, og 14,25% er stadig absurd højt. Centralbankens chef Elvira Nabiulina har også advaret om, at det hun kalder inflationsdrivende risici, kombineret med Kremls højere end forventede udgifter, betyder, at denne slags problemer ikke forsvinder foreløbig. De kan endda blive endnu værre, især hvis Ukraine bygger videre på sin kampagne mod russisk olie. Endnu en gang vender Putins krig tilbage og rammer hans eget folk. Og hvis du tror, at Kreml vil gøre noget for at forsøge at dæmpe den utilfredshed, der uundgåeligt vil opstå som følge af alt dette, så tro om igen. Ruslands budskab til sit folk, fremsat af den pro-Kreml tv-vært Vladimir Solovjov, er, at enhver snak om brændstofmangel på sociale medier bare er hysteri. En deltager i Solovjovs program forsøgte endda at påstå, at alt var i orden og at benzin var overalt. Men det er det ikke. Manglen har spredt sig fra Sibirien til Moskva og videre. Og mens Putin fortsætter med at bagatellisere det, der sker, vil Ukraine kun gøre det hele meget værre. Pengene er ved at slippe op. Brændstoffet følger trop, og før eller siden vil køerne ved tankstationerne antænde den sociale uro, som er det sidste, Putin ønsker at se. Krim oplever det værste af det hele. Man kunne endda argumentere for, at de massive brændstofmangel er det mindste af besætternes problemer på Krimhalvøen. Ukraines isolationsstrategi er ved at forvandle Krim til en ø, og vil snart sætte en stopper for Putins ulovlige styre. Hvordan? Du kan finde svarene samt se, hvad Ukraine gør, ved at se vores video. Og hvis du kunne lide denne video, så sørg for at abonnere på The Military Show for at følge mere af vores dækning af, hvilken indflydelse Putins krig har på hans eget folk. Og tak, som altid, fordi du så med.